2 gange på en dag. Ja, ja. Har du det? Okay, så er det faktisk meget. Jeg har fået den. Så i smartphone. Kæft, hvor I fedte med det. Ja, ja. Har du den så med mig her? Catch and release. Ja, release, ja. Her, der er nogle mærker på stængen, på stangen. Hvad er den? Den første, den er 40, så det vil sige, at det er i 35 eller noget sted. 38 eller noget stil. Jeg ser den igen, ikke? Det er nedeligt. 2-0 til Peter. Jeg tager hjem. Jeg gider ikke mere. Det er fucking tarveligt. Jeg fanger aldrig noget, mand. Ja.